du gav mig, o herre, af Sundell oversat af Ostrup. Du gav mig, o herre, en lod af din jord, som jeg nu min egen må kalde. Du gav mig et dagværk og brød til mit bord. Her lever jeg trygt på dit mægtige ord, der taler til mig som til alle. Her bygdes mit bo, her nyder jeg ro, og kan dig med glæde påkalde. Af henfarne slægter jeg arvede den vang, hvis muld jeg for udsæde nu pløjer. Der ryddede de marken for stene en gang, og dyrkede den siden med suk eller sang. Nu, herre, for dig jeg mig bøjer. Den mark, som blev min, var altid dog din. Min tanke til dig jeg ophøjer. Så lær mig at leve, o Gud, som jeg kan, frimodigt som fuglen i skove, og takke for regnen, som vander mit land, for solskin og varme i sommerens brand, for avl i min lade, dig love. Hvad magtede jeg vel, om du ej gav held? Det vokser jo, medens vi sove. Så lær mig da, herre, at dig til behag, jeg bruger det pund, mig blev givet. At fylde med hæderligt virke min dag, at hjælpe og værne om den, som er svag, at elske, til der i er livet. Og giv mig til sidst et navn, herre Krist, som er i din livsbog indskrevet.